Så er jeg her igen, og den her gang, så vil jeg gerne lave nogle nogle donuts til vores juletamtam, som vi holder her på Højris på lørdag den 14. kl. 11. Så det bliver da hyggeligt, og jeg kan huske fra min tid på det første hotel, jeg arbejdede på, at det var lækkert med de der donuts der, frisk fra frityren. Lidt berlineragtigt. Så er det faktisk, jeg så, at der var en opskrift på dem i Cookie Dough. Så det er en særlig begivenhed. Og se nu, jeg bare går i gang. Jeg havde faktisk glemt, at jeg havde tænkt mig, at jeg skulle tale engelsk på de her fremover. Nu får vi den en gang til på dansk, fordi jeg synes, at nu bare jeg lyder forfærdeligt. Men sådan er det. Så 170 gram smør. Det er cirka. Næste. Så skal jeg sætte den her ovenpå låget. Næste. Og så kører den op til nummer 2. Så smelter den smør. Jeg vil se, om den har smeltet. Det er altså lidt koldt herinde, så det kunne godt være, at den skal have en lille smule mere. Det giver den lidt mere. Jeg spændte den op i en skål og sætte den til side. Så skal jeg lige hælde 240 gram mælk i, og det er så dejligt, at der er også en vægt i det her. Også det der med, at den smelter smøret selv. Altså, jeg er kendt for at gå for smøret, og den er brændt på. Derfor gjorde jeg det altid i vandbad. Men sådan. 2 teske tørre. Sådan. Jeg sætter låget på igen. Og til 2. Så bliver den nok også varme lidt op til 37 grader. Så det er kropstemperatur. Jeg behøver ikke måle noget som helst. Så bliver det så 2 æg. Det er bare her. Næst 50 gram sukker.
Sådan. En til 2 teske salt, så går den her derinde, ikke? Næste. Og så skal jeg tilsætte det smør der. Så det bliver sådan noget brioche. Lidt af kardemommebollerne, det er altså også sådan noget brioche dej. Næste. Nu skal jeg bare blande sammen. Tykke butter. Så skal der 560 gram strong flour, eller baker's flour. Sådan. Perfect. Så skal vi sætte låg på igen. Næste. Og så skal den skulle putte bare 11. Sådan, nøj. Ej, det er lækkert. Så skal man sætte noget olie i en stor skål. Og så skal man sætte den her dej ned i den. Den er bare lækker. Den skal stå natten over i køleskabet. Så ja. Brioche dej, det er noget af det mest lækre. Faktisk. I love it. Simpelthen så bløde. Så lækker. Så nu det her bliver bare sådan en prøve. Jeg har ikke gjort det før, så jeg tænker, at nu står den 18 år. Det er torsdag, og i morgen så vil jeg se, om ikke jeg kan lave nogle donuts til fredag eftermiddags plem her på øen. Så ja. Det er dejligt, at man kan skille tørmærk sådan helt ad, når man skal få det hele med. Ja, meget af det i hvert fald. Det er sådan en dej, der er bare så lækker at røre ved. Den er varm nu, og den er bare så lækker. Selvfølgelig det smør der i, men no. Yes, men watch the space. Vi krydser fingre.